møder jer, når I starter komsol, det er det her, hvor I første gang skal stilling til, om I vil lave en Model Wizard, eller vil være en blank model. Typisk altid vælg Model Wizard, så bliver I guidet steppen igennem. I kan sagtens starte med en blank model, så selv tilføjer det hen ad vejen, men så skal bare huske alle ting, så det er nemmere at starte med en wizard. Det første, I blev bedt om at tage stilling til, det egentlig var, hvad vil I gerne simulere? Er det 3D, 2D aksesymmetrisk, det vil egentlig bare sige, at I har en akse, og så er det hele rotationssymmetrisk ud fra den. Det er igen et smart trick, der egentlig tager en 2D-simulation og begynder at udfolde den i 3D, bare i en rotationssammenhæng. Vi kan også lave den det sted i 2D, vi kan også lave den 1D aksesymmetrisk simulation, så er det egentlig bare den der lille linje, som er 1D-simulation, og vi kan det stedet lave en 0D simulation. 0D er egentlig bare, det er linjer i løser, og så var I langt stadig på en mere skov. Vi starter med en 2D. Igen, det er klart nemmest. Så bliver bedt om at vælge, hvilken fysik. Jeg har ikke installeret alle pakkerne i bilen, så jeg har bare valgt nogle af dem af jer, der har taget den slagende vej. I har flere pakker til ender henad. Og det er fint, så har I bare flere muligheder. Hvis det nu bare flydeflåde for eksempel, vi vil kigge på, så kan I udvide den. Der kan I se, der er rigtig mange former for flydeflåde. Single phase, thin film, multiphase, porous media, bla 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 bla. Men i det her tilfælde, så tager vi bare et single phase flow. Der er også mange forskellige måder at gøre det på. Der er rotating machinery, pipe flows osv. Men igen, for at holde det simpelt, bare ganske enkelt laminar flow model i første omgang. Så fluid flow, single phase flow, laminar flow. Så trykker jeg på add, og så har vi noget fysik hernede af. Igen, skulle jeg lave en multifysik, så ville jeg sagtens kunne gå op og vælge andre hoppe af, og sige, at før dem ned hernede af, så kan jeg gradvist bygge jeres model op. I det tilfælde har vi bare til at sagt, at jeg vil bare kigge på noget andet flow. Så går vi videre til, hvilket studie vi gerne lave. Grundlæggende set, når vi har den her på banen, så er der to valgmuligheder. Enten stationært, det vil sige peak flow, som du spurgte om lige før, eller et tidsafhængigt flow, hvor vi kan få hele hjertets cyklus igennem. Det var det, jeg viste jer i den her 3D, der overtager noget som lige før. Igen, start simpelt. Mit råd til jer i hvert fald, så frem i fald, I går videre med det her, det er der nogen, der gør hver eneste gang med specialer og lignende. Lav den simpelste mulige model overhovedet I kan til at starte på. Få den til at virke. Når den virker, så må I begynde at komme alle lidt andre ting på. Men jeg har set så mange gange folk, der vil lave alle mulige fede hjerteklapper og dit og dat og tegner. De er sindssygt små vilde detaljer på dem, og det kan ikke lade sig gøre. Og så lave et spildt arbejde. Så prøv lige at lave det simpelst først, og så forfine den gradvis og finde ud af, hvor går grænsen for. Primært selvfølgelig, hvad I kan simulere på jeres computer. Den er der på en eller anden måde kommer i nærheden af Jens Winge. Han har adgang til en kloster, en stor fed computer, et eller andet sted, der kan lave flere simulationer, men stadigvæk, det tager noget tid. Så find ud af i første omgang, kan I få det her til at være en simpel kontekst, og så gør den finere hen ad vejen. Så vi starter med nærmest den simpelste mulige model. Laminar flow, 2D, stationary. Det kan ikke blive nemmere. Jo, det kan det godt. Det er der biomekanik, når vi kommer til eftermiddag. Det er klart nemmere. Altså, solid mekanik situationer, det er det nemmeste overhovedet. Flydeflow, det er lidt noget lort. Men så tror jeg på done, og så kommer vi ind i selve interfacet. Det ser lidt anderledes ud, end hvis det er i 3D, fordi vi ved allerede nu, at vi er i 2D, så jeg kan bare få snit op, og det svarer egentlig til et sketchplay inden for dem, der er vant til at tegne i noget CAD-kontekst. Så det er egentlig det, den står klar til at lave allerede fra start af. Hvis I kigger herud til venstre, så kan I ligesom se, der er to måder at kigge på det. Det ene er her til venstre, vi har det her model builder 3, hvor den egentlig bare har defineret fra top til bund, og sagt, der er nogle globale definitioner, parametre, materialer osv. Så er der lidt omkring nogle definitioner lokalt for den her komponent, noget geometri, igen er der materialer på komponentbasis, og så kommer den her fysik, laminar flow, hvor der står noget omkring flyd, properties, initial values, og hvad der sker på væggen, fordi det er altid prædefineret. Så kommer meshet, så kommer vores studie, og så kommer resultater. Så grundlæggende set, så er det egentlig mange af de samme steps, jeg har vist det lige før. Vi skal finde fysikken, den har vi fundet, den ligger her. Vi skal have lavet modellen, den kommer så ganske vist lige en tand før. men det er de samme ting, der egentlig skal defineres derinde af. Så alle de der ting, de skal være plads for, at I kan lave en simulation. De samme ting ligger heroppe af, så vi har geometri, materialer, fysik, mesh, study, resultater, liggende heroppe af os. Så der forskellige måder at kigge på den, og I vil se lidt forskellige approaches hen ad vejen. Jeg er i den gamle skole, så jeg plejer at bruge den her ud til den her ting. Det betyder egentlig bare, at jeg højreklikker på ting her, for at få en liste af ting, jeg kan gøre. Alternativt, så kan man gå op her, og så får I egentlig, hvad skal man sige, bare grafiske afbildninger af de samme ting. Så hvad enten I går ind den ene eller anden vej, så er det samme endpoint, I rammer.
Lad os prøve at lave en geometri første gang, så jeg går op under geometri, eller I kan stå under geometri heroppe af, og vi laver bare en firkant. Det vil sige, enten så kan jeg klikke her, eller jeg kan højreklikke på geometrien, og så kan I jo have en firkant. Eller et rektangel, hvis vi skal være helt specifikke. Så kan I gå ind og tegne det, men I kan også, hvad skal man sige, bare definere det herinde af. Og lad os bare gøre det i første omgang og sige, at vi vil have noget, der er 10 cm, for eksempel. En af de hyppige ting her, som altid, det er enheder. Hvis jeg bare skriver 10 der og regner med centimeter, så skal I bare lige huske at kigge herover, fordi den bruger altså også i enheder. Det vil sige, det er meter, I lige har lavet, og det er en ret stor forskel, om I vil have 10 meter eller 10 centimeter. I kan altid, hvis I er 100% sikre, egentlig bare lave firkantklammer, og så bare skrive, hvilken enhed I har lyst til derinde af. Så autokonverterer den bag kulisserne. Så det her, det er bare svaret bare, jeg vil have en 10 centimeter, og jeg vil have, lad os bare sige, 1 centimeter høj ting. Så skal vi lige tage stilling til, hvor skal den ligge henad. 0,0, det er fint. Vi kan også lave en rotation på den, hvis vi har lyst til det, og så videre. Men lad os bare sige, at det var fint. Og så trykker vi på Build Selected, og så får vi den her frem. Og det var så vores flow-domæne her. Materialer. Der kan I gå ind og definere materialer. Det er simpelthen en god idé. Der er nogle prædefinerede ting derinde af. En gang imellem kan I ikke rigtig bruge dem til noget, fordi at jeres viskositet eller jeres massefylde eller hvad det end kan være, er anderledes end det, der er derinde af. Så jeg skal nok vise, at I kan gøre begge dele. Men lad os lige prøve først om at bare lege med, at vi kylder et materiale ind. Så, der er nogle build-in her, som er den nemmeste. Den anden kræver en licens, så jeg plejer at bruge dem her, der ligger heroppe. Og jeg mener, der ligger en vand herinde for eksempel. Så den kan vi bare adde. Eller add to component, var det bare så vildt, sorry. Så vi tager vand og siger add to component, og så røger den ind her i den her komponent, som vi vil bygge, hvor der ligger vand inde. Grunden til, at det lige fedt at have fat på vand, det er, at nu er der defineret en masse ting herinde af. Vi har en viskositet, vi har en masse fylde, vi har også en masse andre ting, hvis det var noget elektrisk konduktans, hvis det var noget andet, vi skulle bruge derinde af. Det kommer lidt på, hvilke fysikker I har taget ind. De er prædefineret for alle de her standardmaterialer, alle de ting, vi skal bruge. I kan se, at der ligger et par flueben heroppe af, det er bare fordi, vi ved godt, det er flow, vi har gør noget. Det vil sige, det er to ting, der betyder noget i den her kontekst. Det er den, der er vinget af her. Men dem har den prædefineret for os, vi behøver egentlig ikke som sådan beskæftige os med dem. Hvis vi så går ned under Fluid Properties under vores laminar flow-model, så kan I se hernede af de to parametre, den havde vinget af lige før. Det var de to, den skulle bruge, det vil sige Density og Dynamic Viscosity. Jamen, de er allerede defineret op fra materialet. Hvis I gerne vil indskrive dem selv, så kan I bare gå ned til User Defined og skrive, hvad de skal være. Så det er ret nemt for jer at lave om på det, og det vi skal lege med det lidt, men vi skulle se den for eksempel, at de går ind og simpelthen selv går ind og sætter den frem for at hive den ind fra en eller anden standardmateriale. Men igen, nu kører det bare lige første omgang med et standardmateriale som sådan. Initial values, det siger egentlig bare, hvad er trykket i den her, hvad er hastigheden i den her. Som regel starter jeg bare med 0, men det ene ting, der kan være en smule svært, det er at få flow igennem en væske. Hvis den starter i 0, og I skal til at accelerere den op, det er pisse ustabilt. Til gengæld, hvis jeg går ind for eksempel bare og siger, ved du hvad, den skal lige bevæge sig, lad os sige, en 0,1 meter per sekund i x-retningen, jamen så er hele flowet her, altså 0,1 i x-retningen. Og vi blev enige om lige før, at der var en, som siger, parabolisk flowprofil. Så det vil sige, det er heller ikke rigtigt. Men det er måske noget, der er tættere på. Så det skal man egentlig file lidt med, altså, hvad er den bedste udgangspunkt, og så må vi bruge det som udgangspunkt. Og så kører den iterativt igennem. Det. Så, vi starter bare med 0 her. Det er den enkelte udgangspunkt. Wall. Jamen, som udgangspunkt her, der er bare lavet no-slip collision hele vejen rundt. Det er en ret kedelig flow-simulation. Det betyder egentlig bare, at I har et lukket kar, hvor der ligger vand i, og nu vil jeg lave en simulation af, hvordan det bevæger sig. Og som udgangspunkt, hvis det ligger fuldstændig ro, ingenting. Så hvis jeg trykker på compute, det kan jeg godt, altså prøve at lave en beregning på det her, så kommer der et ret kedeligt resultat ud, for der sker intet. Der er ikke noget tryk derinde af, der er 0 over det hele, fordi der er ikke noget. Så, altså, det er en lidt dum situation, for der flyder ikke af noget ind, der flyder ikke af noget ud. Det skal jeg fortælle dem, at der skal, hvis det er det, jeg gerne vil. Så, det gør vi heroppe af under laminar flow, hvor, vi kan også gå op under, om her, study, nej, det er fysikken. Man kan gå op og kigge under her, og så kan I lave nogle ting herovre ved boundaries.
hvor vi kan begynde at sætte et indlet og et outlet på, vi kan også lave symmetri på, det vil jeg bare sige, så har jeg måske i virkeligheden en kar, der er dobbelt så stor, så kan jeg bare sige, det der det er symmetrilinjen, og så spejler den egentlig bare alt, hvad jeg har ovenfor, nedenfor. Så kan jeg få dobbelt så stor situation for gratis, fordi det spejler bare, hvad jeg ser. Men i det her tilfælde, så går vi egentlig bare ind, nu gør jeg det lige på en anden måde, og højre klik på laminar flow, og siger, at jeg vil gerne have et indlet på den her kant. Hvad skal mit indlet være? Jamen, det skal bare være en indlet velocity, og lad os bare i første omgang sige 0,1. På den modsatte kant, der skal vi have lavet et outlet. Så vi sætter flowet ud af her, og sætter tryk på. I må gerne smække tryk på, hvis I har lyst til det, hvis det var en flow-situation som sådan i kroppen, så ville det jo typisk være et eller andet tryk, I sat på derhen af. Egentlig så kører den bare relativt til det her. Det vil sige, et tryk på 0 på udgangen, det er fint, så får jeg bare relativt tryk, der er større end det på indgangen. Som er nødvendigt for at drive det flow i bad om. Jeg har sat 0,1 meter per sekund på indgangen, 0 i bare på udgangen, og så giver den bare noget ekstra flow på indgangen. Men det er så bare et relativt tryk. Men vi prøver lige første gang med 0, så kan jeg lige prøve at vise jer bagefter, hvis jeg begynder at fyre den op på f.eks. 80 mm kviksøl. Hvad der så sker, det bliver fuldstændig samme, det er bare værdien, der bliver forhøjet med en faktor. Så. I virkeligheden er det bare en relativ trykfordeling ned igennem. Så, vi har et laminar flow nu her. Nu har vi fået lavet to af væggene anderledes. Hvis vi lige går op og kigger på det her wall i første omgang, så kan jeg se, at der var fire vægge. En venstre væg, en højre væg, en top og en bund. Men nu er nummer 1 og nummer 4 blevet overridden, og det er egentlig bare fordi, jeg længere nede har taget stilling til sig, nej, den der væg, det var ikke en no-slip condition, der skulle være der, det var et indlet. Den der væg, det var ikke en no-slip condition, det var et outlet, et pressure outlet. Så det har den automatisk fundet ud af, så selvfølgelig kan det ikke være to ting på én gang, de er det her i en ting. Skal det bare lade det være i fremtiden, eller skal vi slet det ind på den der wall? Nej, nej, bare lad dem være, det er klart den selv. Så det er enkelt. Så nu tror jeg, vi på computer igen, og nu skulle vi gerne få en lidt pænere. Ja, jeg er pissefarveblind, så hvis jeg siger mig underlig farve. Jeg tror, den var grøn lige før, den situation, jeg havde, men hvis det ikke er rigtigt, så se bort fra det, så var den farve, den var. Men nu kan jeg begynde at se, hvad vi snakker om lige før med den paraboliske flow-profil. Så vi lukker for det her, så kan vi få det lidt større. I kan se herinde, der har vi det her blockflow. For det var egentlig det, jeg sagde. Der kommer 0,1 meter per sekund ind, og det kommer bare ind på hele den flade. Men så kan I se hen ad vejen her, og nu kan man jo så diskutere, hvor fuldt udviklet det er herinde af. Jamen så får vi et afkom, der ser mere, hvad skal vi sige, parabolisk ud, hvis man er vant til at kigge på det. Så jeg har en farveprofil, der egentlig bare tilsiger, hvad er flow-hastigheden på tværs af den her. Vi har også fået en anden autogenereret resultat ud, nemlig trykket. Så hvis vi trykker på det, så kan I se, så er der en anden type af outcome, det vil sige bare konturen, hvor vi får noget tryk ud. Jeg kan se, der sker noget sjovt hen ved kanterne. Det er også vigtigt for jer at vide, som sådan. Når I laver en model, så laver jeg nogle antagelser. I så lige før, jeg kommer et blockflow ind på indflowet her. Det er jo ikke sandt. Altså, det er ikke virkelighed. Og realiteten, når man laver en simulation, så vil I altid prøve at sige, den region, I gerne vil vide noget om, få den et godt stykke væk fra jeres indlet og outlet og alt det der. Fordi der laver I nogle fixfaktorier, og resultaterne er aldrig gyldige helt ude ved kanten. Fordi så vil det jo antyde, at jeres blodover faktisk fik en forsyning af blockflow. Men det gør den ikke. Så prøv lige at forlænge modellen væk fra det her, hvor I gerne vil kigge på tingene, så I har lidt at lege med, så I ved, det er den her region, jeg skal udtale mig om. Og tilsvarende på udgangssiden, der vil jeg heller ikke stole på staterne, jeg vil nok hellere kigge lidt på den her region, hvis det var. Altså det der, det er det, jeg gerne vil kigge på. Men igen, vi leger bare med en simpel lille model her. Lad os antage, at I gerne vil ind og få en, hvad skal man sige, flow-profil ud på tværs. Jamen, det I kan gøre, det er jo for eksempel at lave et nyt afbildning, hvor vi egentlig bare vil have et lineplot ud. Det kan vi gøre, hvis vi går ind og højreklikker på staterne og siger, at jeg vil gerne have en 1D plot group. Og så får jeg egentlig bare lavet det klar, så vil sige, nu er jeg klar til at lave en graf. Ikke et flade billede, som bare er et 2D billede, men bare et plot som sådan. Hvad skal der i det plot? Jamen højreklik på den. Så er der alle muligheder for at lave ting hernede af, og jeg kan for eksempel tage en line graph. Så kan vi jo gå ind og klikke på den her for eksempel. Den er ikke skide interessant, hånd på hjertet, men lad os bare antage, det er den her linje, vi vil plotte på. Hvad vil vi gerne plotte? Jamen, det kunne jo for eksempel være flowet. Det er faktisk den her spf.u. SPF
Det er bare vores laminar flow-model. I kan se en lille parentes heroppe af, så står der bare, hvad den hedder. Så alt, hvad der hedder SPF, det er bare vores laminar flow. .u, store u, det er bare en notation, man generelt set bruger inden flow til at sige, det her det er et hastighedsfelt i forhold. Hvis I vil vide lidt mere om den, så kan I trykke på de her to pile heroppe af, og så er der alle mulige sjove ting heroppe, hvor vi begynder at kigge lidt på den, og vi går ned og se på laminar flow her for eksempel. Der er noget med viskositeten, vi kigger med på turbulensvariabler, vi kan kigge på igen hastighedsfeltet, trykfordeling og alt det der. Så ligger det mere eller mindre heroppe af, men vi kan også tage velocity magnitude, det er for eksempel den her der. Så hvis I kender dem her på forhånd, så kan I bare skrive den der SPF. Og så hvad det var for en flow, I gerne vil ud, så er det den spytter ud. Lad os bare sige, det er den her. Nu står den i meter per sekund. I kan vælge lige, hvad I har lyst til af enheder. I kan også selv skrive dem ind, hvis I hellere vil det. Så vi kan tage den i millimeter per sekund, for eksempel, hvis det passer bedre. Hvis det nu var en fysiksimulation, for eksempel, og I fik det ud i noget tryk i Pascal, for eksempel, så er det meget ofte gigapascal-område, de er i. Så kan I lige så godt sende til at vise gigapascal, frem for at I får den til at vise noget, der er milliarder. Fordi det er et stort tal at kigge på. Så det vælger I selv, hvad I gerne vil spille ud i range. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Ikke skide om sandt. Og hvorfor ikke? Fordi det her er jo indlægtiden, jeg lavede et afbildning på. Den har ikke udviklet nogen flowprofil endnu. Så det, den egentlig bare viser, det er den her blockflow. Og så er der lige ude ved kanten en lille bitte forskel på den her. Lad os prøve at lave en lidt mere en sand linje. Så det vil sige, her er der lavet en line graph, og jeg gik ind og valgte en derhenad. Men jeg ville faktisk også kunne gå ned og selv tegne en linje, hvis det var. Det er egentlig bare, om en løsning har den konvergeret. Det vil sige, den der fejl fra gang til gang. I det her tilfælde, der er der valgt en threshold på 10-3. Forskellen fra gang til gang ryger den under de her magiske 10-3. Hvis den gør det, så er den konvergeret, og så får den vist. Lad mig lige backtrack lidt, for I lovede en lidt tidligere, at vi ville kigge lidt på, på meshed. I kan se herinde af, den er intelligent nok til at vide, at det er en flow-situation, og den er intelligent nok til at vide, hvor der er en no-slip condition, for det var det, jeg snakkede om lige før med boundary conditions. At I har et meget, meget, meget finere grid ude langs kanten, hvor der var en no-slip condition, end I har på indlægtsiden i midten, hvor der ikke er helt så meget dynamik i udviklingen af flowet. Det her mesh, det kan I selv bestemme. I det her tilfælde, så er der valgt en normal mesh size. Lad os prøve at lave en extremely coarse mesh size. Så vil vi prøve at mesh det igen. Og så får jeg noget andet mesh ud af. I kan se hernede, hvor mange noder I har. Og det her, det er spørgsmålet tid. Løsningen lige før, den tog 5 sekunder. Så det var ikke fordi, det er slemt igen. Det var 2D stationær flow. Det er nok virkelig en af de eneste flow-situationer, jeg kan få. Men hvis vi prøver at løse den nu her, hvor jeg har lavet et virkelig, virkelig groft mesh. Så skulle det meget gerne tage under. Det tager 3 sekunder. Men I kan se, det ser faktisk pænt ud stadig. Rimeligt. Og det er jo igen, fordi det, I viser her, det er ikke knudepunkterne. Det er en interpolation hen over knudepunkterne. Så den kan sagtens lave et nogenlunde pænt flowfelt på tværs. Hvis I ved, hvor I skal kigge hen, så vil I godt kunne se afspejlinger af trekanterne. I kan måske ane, jeg kan ikke projektere, men I kan se på jer selv, hvis I laver noget af sig selv, at der er ligesom et trekantet mønster nedover. Men det ser faktisk pænere ud, end man lige skal tro ud fra så godt et mønst som det. Til gengæld, hvis jeg nu går ind og plotter den samme line graph, som vi havde fra før, den ser faktisk også pæn ud, men I kan måske ane, den her er blevet lidt større, og det er egentlig bare fordi, vi går hen over et element. Fra den ene til den anden, det er derfor, der er lidt skrå fordeling på her. I virkeligheden så er der blockflow hele vejen henover. Det burde faktisk være lodret i begge sider, men det er lige. Fra det ene element, hvor der er 0, altså det er uden for modellen, der er 0 hastighed på grænsen. Og så til det første element, der er så den her 100 cm per sekund, eller 0,1 meter per sekund, som jeg sat på lige før. Lad os prøve at få en lidt bedre fordeling af det. Jamen det, I kan gøre, det er at gå ind på jeres data her, og slice det, hvad skal man sige, på tværs. Så hvis jeg højreklikker på den her, så kan I lave en cutline i 2D. Og det er egentlig bare at sige, at jeg vil ikke have randen. Det var den, jeg pegede på lige før. Den er jo prædefineret. Der var 4 rande på min rektangle, og jeg valgte bare indlættet. Det var også lige, vi kan lige lave en simpler i første omgang. Lave en line graph på udgangen i stedet for. Så nu skal vi lige have plottet vores geometri. Jeg hopper lige deroppe.
Ja, der var den, tak. Glimrende. Jeg fjerner lige den, der var valgt, og tager udgangen her i stedet for. Og så kan vi jo gå ned og se her. Ja. Og så får I flow-profilen ud. Nu er det lidt synligt for jer, at der blev groft mess, fordi den er noget mere kantet, end den var lige før. Så hvis vi lige går op på messet igen, og siger, nej, lad os bare tage normal mess, og billede den. Computeren på ny. Og ser den samme line graph, så kan I se, at den er blevet pænere derhen af. Og det er klart, I kan også gå sindssygt op. Den her tog så 4 sekunder, nu kan vi gå op og vælge en extremely fine mesh. Afhængig af, hvor meget RAM jeg har i computer. Det her det er stærkt RAM-afhængigt. Okay, det her det bliver faktisk også bakket. Jeg tror lige, jeg kravler lidt baglæns og siger, ej, vi nøjes med en ekstra fine. Den er også tung. Så lige med lidt, hvad der står hernede, er, at vi får nogle flere domænemodeller og randen, så nu kan I se, nu kommer der virkelig, virkelig pænt mest derudad, og hvis jeg computer den her, så tager det altså ikke længere, de her tager 4-5 sekunder. Noget længere. Det tager ikke 36 timer, men noget længere, men igen, det kommer på kompleksiteten af jeres simulation. Whatever, det var pænt, men hvis vi tager vores line graph, så er den jo smooth as silk. Er den her parabolisk? Ej. Det burde jeg gerne kunne se heroppe af, det er den ikke. Det er simpelthen fordi, den er ikke lang nok, den model. Jeg har ikke fået det fuldt udviklede paraboliske flow endnu. Det er jo igen bare et udsnit. Jeg lavede den 10 cm lang, 1 cm høj. Med det flow hastighed, vi har der, med den vi kan se bare på vand, så er det her ikke nok til at få en fuldt udviklede flow-profil. Hvad hvis I kommer olie i? Hvad står mere ved skudstillingen? Det er noget af det, I skal kigge med i den opgave, jeg har lagt ud til jer på Blackboard. Og se, hvordan de her ting hænger sammen. Men lad os kigge lidt på den der slicing, som jeg var lige startede på før, men backtrackede på. Altså, når jeg har et dataset her, så har jeg jo et 3D flowfelt. I kan også godt gå 1D til værks, men så kan jeg kun vælge de rammer, der var 3D på den af. Hvad nu, hvis jeg gerne vil vise noget midt i? Så er jeg nu til lige at slice den på en anden måde, og det kan I gøre heroppe af, hvor I laver de her cut-ting. Så blandt andet kan vi lave en cut-line i 2D. Plotte tingene sådan der, så vi får vores geometri. Sådan der. Og så går vi egentlig bare ind og siger, jeg vil gerne have 2 punkter, og vi kan også vælge point direction, hvis det er, det er nemmere næsten med 2 punkter. Så jeg vil have et x-punkt for, eller x-koordinat for punkt 1, og x-koordinat for, y-koordinat for punkt 1, var det jo for at sige. Så lad os bare sige, at vi vil have den afbildet, lad os sige 0,01 frem. Det vil sige 0,01 i x. Og lad os bare sige 0 y, fordi jeg startede den hernede. Punkt 2, det vil vi stadigvæk have i 0,01 i x. Men nu skal vi op i 0,01 i y også. Hvis vi plotter den, så vil vi se, så får en linje lige der. Det er ret fint, så lad os prøve at se, hvordan den ser ud der. Så nu har jeg min cutline 2D1. I kan jo rename alt det her, hvis I har lyst til det, så det bliver lidt mere forståeligt for jer derhenne af. Det gider jeg ikke lige nu, men det kan I gøre derhenne af. Det er altid en god idé at gøre. Så kan vi tage vores 1D line group. I kan se, at den har faktisk taget mit prædefinerede dataset. Det var det, der kom ud af vores solution as is. Men vi kan sagtens gå ind og sige, nej, lad os tage en cut line i stedet for. Så betyder det bare, at den her line graph, den pludselig får data fra min graph derhen, og nu sker der faktisk en lille bitte smule sjov flow. Igen, det er på vej med udvikling, men I kan se, nu er det altså hverken parabolisk eller noget som helst andet. Det er faktisk lidt højere ude i kanten, end det er inde i midten. Igen, det er bare fordi, det ikke er fuldt udviklet endnu. Og den kan vi selvfølgelig bare flytte rundt på efter for godt befindende, så vi kan tage de her punkter og sige, nej, lad os prøve at sige 2 begge steder i stedet for, så vi får den lidt længere fremme og plot den. Så vi når frem til der, og vi kan hoppe ned og se vores line graph og se, den har ændret lidt udseende. Men det er jo lidt omstændeligt at skulle gøre gang på gang på gang, det gider vi ikke rigtigt. Så vi kan også gå op og sige, at vi vil jo gerne have nogle flere parallelle linjer med nogle distancer.
Enten kan man skrive hele Unitjavsen manuelt. Det er lidt ligesom MATLAB-notation dernede af, men I kan også trykke på knappen her, så kommer der egentlig bare noget, der hjælper lidt på vej. Enten så kan jeg sige, at jeg vil steppe, det vil sige, at jeg vil bare gå frem med en vis konstant afstand mellem hver linje. Det er typisk nok det nemmeste her. Det vil sige, at vi starter ved 0,01, så var den, jeg sagde lige før. Vi stepper med 0,01, og vi slutter hen ved de 0,1, som var slutpunktet herhenne. Så siger vi bare enten add eller replace. Add, så betyder det bare, hvad der ligger der i forvejen i min definition. Der skal bare den her fyres af efter. Det gider jeg typisk ikke. Jeg trykker altid replace, fordi det er sådan, jeg gør det. Og så kommer egentlig det, I skulle have skrevet, hvis jeg bare ville skrive det manuelt. I kan næsten se notationen her. Vi starter med 0,01, vi stepper med 0,01, og vi slutter med 0,1. Men det er nemmere at lave den grafisk, så den viser det samme. Hvis vi plotter den, så får vi stadigvæk kun den første vist. Men hvis jeg nu går ned under min line graph, så får jeg faktisk mere end en. Jeg synes bare ikke, det kommer nok. Lad mig lige vente 2 sekunder. Nej. Hvad lavede jeg galt her? Nu kan man holde en. 0,1, den er altså god nok. Start ved 0,01. Step med. Det var godt. Godt. Så i udgangspunktet vil jeg mene, at den skulle have taget dem alle sammen. Det skal jeg lige granske i lidt længere frem, hvorfor jeg ikke fik dem alle sammen på der. Men det jeg gerne ville have set hernede af, det var egentlig bare 10 forskellige grafer, som vi kigger på her. Jeg skal lige grave lidt i, hvorfor det ikke gjorde det. Eller et eller andet galt. Et eller andet sted. Men det tager vi lige om lidt. Men det er noget, jeg gerne vil til at kigge lidt på, det er så, hvordan flowet udvikler sig henad. Og det er det, man måske har set på den front. Ind på det der farvebillede lige før. Hvis I venter viskositeten, så var det igen, vi kan gå op under fluid properties heroppe af, og sige nej, og måske vel rigtigt. Jeg vil gerne selv skrive den ind og use the bind der. Og det passer alle per sekund, og det ligger godt nok langt væk. Der er nok nødt til at give opgaven for, hvordan nogenlunde reelt bud på, hvordan den skal være. Jeg synes ikke engang, den ligger hernede. 10 minus 4. Nu har jeg bare overridet den her vands viskositet, og nu skal jeg lige gå ned og lave et mess, der var lidt mere, vi har prøvet på den her, den tog faktisk ikke så lang tid alligevel. Om det er tæt på vand eller ej, det har jeg ingen som helst anelse om, men det finder jeg ud af lige om et øjeblik, hvad flow-situationen er på det her. Og det er sådan, at vi kan prøve at lege lidt med og fyre noget på der. Det ligner meget godt. Så, der sker ikke det helt store der, men den kan man selvfølgelig gå op og lege med, som man har lyst. Vi prøver manuelt at sætte den til 10 minus 2 for eksempel i stedet. Og se, hvad det har effekt. Men igen, lidt ligesom min line lige før, at man hele tiden bare skal manuelt flytte den, så bliver det en smule træls i længden. Nu kan jeg se, at der er en fuld udviklet folkfil på en noget kortere distance. Den er tilgængelig fuld udviklet allerede her. Så der sker indtil herfra til her. Men det er for en lille lidt senere. Så nu har jeg lavet en væsentligt tykkere væske, og det har en effekt på smidsologfilmen og den udvikling, der han er i. Hvis jeg nu ville have alle mulige, det vil sige 10 minus 2, den gav noget, 10 minus 4, den gav et radikalt andet billede. Lad os prøve at se lidt på, hvad det grund kunne give, hvis vi steppede den. Så kan vi lave en parametrisk model. Det gør I ved at gå op under definitioner heroppe under komponenten. Det er lidt vigtigt, at I gør det rigtigt. Ikke op under globale, men heroppe under definitionen der. Og jeg laver en variabel. Og vi kan bare lave en variabel, der hedder ro, for eksempel. Skal vi huske sådan der? Nu er den god nok. Sådan. Sådan. Sådan der. Sorry, mærke ting. Godt.
Det var ro, jeg gerne vil have. Sorry, den her label deroppe, den kan vi lige være ligeglad med. Okay, det kan vi ikke. Så går vi ned og giver den en eller anden expression. Vi siger bare 10 i minus 4. I skal give den her en unit. Det var Pascal. Ah, ja. I under expression skal vi lige skrive unit ind. Så Pascal gange sekunder. Så kommer unit ind deroppe. I kan også skrive en description ned af. Jeg har sagt, det her det var viskositet. Det sidste er valgfrit. Det behøver I ikke som sådan. Men det vil sige, nu har jeg en variabel, der hedder ro. Det vil sige, at jeg kan gå ned under min fluid properties hernede. Og så kan man bare gå ned og skrive ro. Og så går den automatisk op og plukker den. Så hvis vi laver en simulation nu her igen. Så skal vi have den der samme situation som med vandet cirka. Så kan jeg se den der langsomme udvikling på profilen. Og lad os se, hvad ville der så ske, hvis vi gik fra den her 10 minus 4 fysikostetiden til 10 minus 2 fysikostetiden. Men mere end bare de her to steps. Jamen så kan vi gå ned under vores study her. Og sige, jeg vil gerne egentlig lave et parametric sweep. Det vil jeg gerne gøre med en parameter. Ah, sagde jeg, skal den gå nok ligge under en... Så husker jeg galt. Jeg beklager meget. Nu prøver jeg lige at slette den herfra og bare lave en ny parameter. Visk, eller bare kald den visk i stedet for. Vi gør lidt samme som før, 10 i minus 4 Pascal sekunder. Sådan der. Og så skulle den lige ligge under parameter. Det var meget værd lige før, den skulle ikke ligge under definitionen hernede af. Det var forkert. Så vi sletter den. Og herunder jeres parametrics, så skulle I huske fluid properties her. Nu skulle den sættes til visk. Jo, var det med stort V. Det var det. Sådan der. Så kan vi få den samme igen, men nu her, der vil den være tilgængelig nede under mine parameters der. Kan vi sætte den? Nå. Nu har jeg visk i hvert fald på, og så får I en knap fuldstændig ligesom før, hvor I kan lave et step. Så vi kan starte med den her 10 minus 4. Vi stepper med 5e-5, og vi stopper ved 10e-3, kan vi bare sige. Igen så vil den skrive en fin lille liste ind her af, hvad tingene skal være, og så kan I også sørge for, at I kan få et output, mens den faktisk solver, så I kan simpelthen se undervejs, hvad der sker. Det er ofte en god idé lige at holde øje med det. Så lad os prøve at lave study på den. Det var fordi, jeg kom til at lave to parametre lige før. Så jeg skal lige under en parametric sweep få clearet min tabel. Så kan vi sætte den op igen. Så I plotter ind, så kommer der en visk, og vi går ind og siger, hvad er værdierne? 10e-4, 5e-5 og 10e-3. Minus, skal vi lige huske i step, fordi vi går fra noget, der er større, nej, noget, der er mindre, til noget, der er større. Den er god. Yes, hov. Vi sætter det rigtigt op. Nej, det gør jeg ikke. Sådan der. Så prøver vi igen at sige plot, og vi prøver at simulere den. Nu vil det tage noget længere tid at simulere, fordi nu er det ikke kun én simulation. Nu er det nogle stykker der henad. Men der var den første. Det var så den her 10-4 viskositet. Og så kører den egentlig bare i ring lige så mange, som jeg har lyst til derhenad. Nu kom den et step mere. Det kommer til at tage lang tid, og det er måske en god illustration af, at der er to måder at definere det her parametric sweep på. Det er væsentligt det her, det er bare sagt, jeg siger start, jeg siger stop, og jeg siger, hvor meget den skal ændre sig med per gang. Der er en anden måde at gøre det på, som er, at I går ind i parametric sweep igen, I klikker på den samme knap, men nu vælger jeg ikke step, nu siger jeg bare så, nej, hvor mange vil jeg have. Så man kan sige start og stop, de forbliver egentlig sat som før, 10 minus 4, 10 minus 2, 3, 10 minus 3,
Men så kan I bare gå ned her og sige, i virkeligheden, så vil jeg bare have fire steps indover. Så placer I, så sætter dem selv ind i listen andet af. Så nu får vi kun fire steps mellem de her to. Det er blandt andet, som I har lyst til. Men det betyder, at lige om lidt, så får jeg den samme på som før, altså på 0,01. 0,001, hvad jeg skulle sige. Og så kommer ellers, hvad skal man sige, en fjerdedel længere frem mod slutresultatet, så den kommer der, 0,004. 0,07. Og så kommer den sidste, som var 0,01. Og igen, I kan se en forskel på det der. Det ved jeg ikke, vi nåede at se undervejs, men den ændrer sig lidt, flowprofilen nu efter. Hvis I gerne vil se den i lidt større detaljer, så er der muligheder for at få en, hvad hedder det, animation frem af det. Og nu skal jeg lige huske, hvor den ligger henne. Ja, det er her. Der var den. Den ligger heroppe af animation. Så der kan vælge en player eller en file. Player, det betyder bare, at I kan vise den i console. File, så kan I lave en GIF eller en MOV eller en, hvad ved jeg, modifil, som I har lyst til. Jeg vælger playeren. Det er nemlig lige første omgang. Og så får I fat på jeres velocity. De her store solution, og så kan vi egentlig bare vise dem. Hernede vil stå, hvor mange number frames, og hvor lang tid hver frame skal vises på. Nu kan vi lige slå den lidt ned, så der skal gå et halvt sekund, og vi kan også sådan til at repeat det. Dernede efter, og så kan vi egentlig bare trykke play. Og så kan vi bare vise 0,01, 0,04. Og så kan I sådan se gradvist, hvad skete der i grunden med flowprofilen som funktionstiden. Igen, nu stemmede jeg kun fire steps dernede, altså lidt kedelig animation, for jeg kun fire frames, men det kunne jeg bare have gjort med 100, så vi kan se, fat, det er pænere ud. Men igen, I kan også eksportere den, hvis I har lyst til det, som sådan dernede efter, med en moviefil, hvis det er det. Det var i første omgang lige det, jeg vil vise jer. Opgaven her går egentlig mere ud på at undersøge de her parametre, hvordan de hænger sammen. Så inde på Blackboard ligger der defineret, hvordan vi skal gøre det. De der parametre, der er fire, jeg gerne til at definere. Dels noget viskositet, dels noget hastighed, og så længde og bredde. Det vil sige, selve modellen, som vi laver derinde af, den kan I også lave parametrisk. Det vil sige, vi kan lave den længere og bredere, også ud fra nogle parametre, I sætter herinde af. Så hvis I går op i jeres parametre og bare laver de her fire parametre, så kan I gå ned og simulere nogen, hvor I prøver at lege lidt med de ting, der ligger derunder, og de kommer hernede af, hvordan og hvis I gør det. Så, prøv at sætte det op, prøv at køre det, og så prøv at lave f.eks. viskositeten om, og se, hvordan den påvirker det. Prøv at variere U, og sætte den op, og så prøv at variere W, og gøre den lidt smallere, og se, hvad der så sker. Det er den første. Den næste, det er sådan en klassisk flow simulation, kaldet backstep, og det betyder egentlig bare, at vi sætter flowet forbi et pludseligt udvidelse af kar. Det vil jeg bare se, hvis I forestiller jer, at vi i 2D, den er lavet, så vidt jeg husker, aksesymmetrisk, så der er lidt søvletræde over det, men hvis I laver den i 2D, så er det en vej flåben af på, som ser sådan her ud, hvis den er flået i den her vej. Og hvad sker der så her? Jamen, det er faktisk det, hvor vi begynder at lege med den lille her overtag, eller også kaotisk at tage den lidt. Fordi flåden, det vil jo selvfølgelig flyde forbi her. Men hernede, det kan ikke lave en 5-graders flyde. Det vil sige, der vil være en eller anden zone hernede af, hvor tingene kan recirkulere. Ekstremt medicinsk og vand, fordi det er der overfladen sker, det er der, det får blodpropper, det er det, vi helst ikke vil have. Så hvis I fx går ind og laver en kunstig hjerteklap, så er det noget, I skal holde lidt øje med, hvordan det er, I gør det, så ikke pludselig kommer de her zoner lige efter hjerteklappen, så er det noget eller andet, der er farligt rent medicinsk. Så det er sådan en klassisk øvelse, så den har jeg lige lagt ind, det er en console tutorial. Som oftest er de, altså de gode, de fine, de viser en masse ting osv. Der er også som regel en helvedes masse underlige ekstra ting, som egentlig ikke hører til det andet. De er ikke særlig gode til at lave simple, enkle ting og sagt, nu skal jeg lave en lille bitte feature. De kommer med et vanvittigt stort komplekst felt, og smækker hele hovedet på jer på en gang. Og det er min hovedanke ved den, og det er særdeles noget, der er... Der ligger herinde, så der skal I egentlig bare sige download the application files, og så ligger den lige her. Der skal have en console access account, det skal være oprettet.
end bare det. Oprette med e-mail og så videre, så jeg kan logge ind på konsol, og så kan jeg downloade den. Den sidste, det er Flowpasta Cylinder, og det er en af de der klassiske konsol ting, hvor de virkelig går helt fuldstændig fucking amok med at lave alle mulige ligninger. Men det der er ret fedt, det er, at I kan lave noget partikelsimulation. Så der vil I sige, der kører I ind et flow forbi sådan en fin linje her, og så begynder at lave sådan noget sjovt cylinderformer der hen af jer. Der kan I se, hvordan de der partikler de bølger fremad i simulationen. Men der kommer altså pludselig en hel del parametre, hvor I bare sidder og siger, klik her, klik her, gør det, klik her, klik her, gør det, og det er ikke altid, man 100% forstår, hvorfor hjælpen hedhulen, man skal de her ting. Men til gengæld er det meget klik, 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 og så kan I lade det ud af det, så ja. Hvis når til den, så er det fint, og så er det kørende. Så resten af timen er indtil dag til, at I selv skal prøve at køre det lidt igennem. Jeg vil lige prøve at efterforske, hvorfor jeg fik flere linjer. Min lille opgave her nu, men jeg er så råber op, hvis I har brug for hjælp, så skal jeg nok komme forbi og hjælpe jer.